Velkommen til Fleggaard Leasing og gennemgang af VW Passat Plus version. Passat, de kører jo PT med en kampagne på en plusmodel, hvor du får en masse udstyr med uden beregning, og det kan vi godt lide. Allerførst, her der har vi en 4-dørs udgave, som ikke er den helt typiske, som folk de vælger, men den 4-dørs udgave fås med 1,4 benzinmotor, 150 heste, i Comfortline version med DSG, som alle plusmodellerne de har, der fås den fra 332.000. Og ønsker man den som stationcar, så koster den 345.000 i beskatning. Den typiske firmabil i dag er altså en 2,0 TDI, altså en dieseludgave med 150 heste. Den fås fra 367.000, som den står her i 4-dørs variant, og den hedder 380.000 i stationcar versionen. Og det er selvfølgelig med standardlak og metallak kommer oveni og andre lækkerier. Det er også mange, der spørger med hensyn til benzinudgaver og dieseludgaver, hvad kan bedst betale sig. Det er klart, beskatningen den er sjovest på benzinudgaverne i forhold til dieselversionerne. Men rent leasingmæssigt, der har det hele tiden været sådan, at det er dieselversionen, som kører længst på literen, og det er faktisk det, der har været rent omkostningsmæssigt per måned, altså TCO-mæssigt, det er det, der har været den største fordel. Men vi har lavet nogle beregninger, som du siger, for eksempel på 48 måneder, med kører 30.000 km om året, der er TCO'en ens, om du vælger en 1,4 benzin med 150 heste, eller du vælger en 2,0 TDI med 150 heste. Så det er i hvert fald ikke TCO'en, der skal være en forhindring. Vi sidder her i den 4-dørs Passat i limousineudgaven. Den er faktisk rigtig god plads i. Selvom jeg er 1,86 og sidder rigtig godt, som jeg skal nu foran, og sætter mig ind bagved, der er det faktisk endnu bedre plads. Passaten i plusversionen, den har selvfølgelig meget rigtig lækkert udstyr, men som en Passat er, Passat ser rigtig godt ud, og den gør sig godt hjemme på villavejene og gør sig rigtig godt i garagen. Og den kører også godt. Passaten i stationcar-versionen er mere regulær. Der kan man smide en opvaskemaskine ind bag i, eller en vaskemaskine, og stadigvæk have plads til andre ting. Den rummer 650 liter. Men denne 4-dørs version er der plads til 586 liter. Plus-varianten har blandt andet parkeringssensor for og bag, og så har den også bakkamera, som gør, at man kan få det hele med. Har man tilkøbt navigation, så koster det ca. 10.000 kroner. Og ellers er det nogle smart funktioner, det er selvfølgelig touchskærm, og hvis du bare fører hånden hen foran, så kan bilen mærke, eller skærmen kan mærke, at nu skal det til at ske noget, og så kommer man lige frem med de undermiljøer, man skal bruge. For eksempel navigationen, hvor man kunne have en point of interest, om man skal ned og have en hotdog nede ved fjorden i Kolund, eller om man skal på et hotel, eller hvad man skal have af. Passat Plus-varianten kan absolut anbefales, og hvis du vil have et godt tilbud, som altid hos Fleggaard, giv os et kald på 72 13 20 00, og vi fortæller mere omkring, hvad varianten indeholder, hvad det koster at køre den her fine bil.